4 studerende sidder på 3. semester som multimediedesigner og snakker om Cringy. Hey Joachim, hvad så? Vi er færdige med appen i går. Super. Så er det bare rapporten, der skal skrives færdig. Det bliver dejligt, når vi skal i praktik på 4. semester. Har du set Cringy-applikationen? Der er nogle multimediedesigner fra sidste år, der har lavet den. Nej, det har jeg ikke. Hvad er det? Det er en applikation til dit portfolio, hvor du kan uploade billeder og skrive om dig selv. Ej, sådan en der skal jeg da have lavet. Hey Renate, hvad siger du til det her billede? Hvad tror du, det er lavet i? Jeg vil skyde på, det er lavet i Illustrator, men jeg er ikke sikker. Wow, jeg liker det her billede, mand. Det er mega fedt. Prøv lige at se det her billede her. Søg på Daniel. Nice, mand. Det er godt lavet. Jeg synes, det er en helt vildt god feature, at du kan se andres profiler og billeder. Og du kan like dem, ligesom Facebook. Jeg har allerede fået 30 likes på det seneste, jeg har haft op. Pausen er slut. Vi skal have lavet den her rapport færdig nu.